Vi er færdige. Det er resultatet af vores kærester, der har lagt det make-up. Uh. Make u, uh. uh, prøv at se. Mathilde ligner lidt sådan en, uh, sådan en du mangler bare sådan en kastemærke i midten. Men din læber er pæn. Det, det har han gjort ret godt. Ja. Mm, Så det du... var en fejl. Ja. <laughs> og uh, ja, Steven har, han er meget, meget hissig med, med det der med at leve. sidde stille. Og, mm, ja, jeg synes, han er meget god. Men det, jeg synes, det, vi har sluppet det godt blatte rouge, ja. det er slet ikke rouge, det er blå det... mærker. <laughs> Jeg er faktisk blevet slået imens. <laughs> Men øh, ja, så nu er det vores tur til at lægge makeup på dem. Yeah.